Eh. Bonjour, jeg skulle bare lige have styr på princippet, fordi jeg er blevet inviteret herind, så jeg er ikke helt styr på, hvad det er for en slags form for server. Der var lag der. Der var så meget lag der. Ah, sådan der. Så havde vi lige lidt købt lige noget mad, før jeg tog sig. Så jeg vil sgu gå. Jeg regner med, jeg ved ikke helt om det bliver en serie, som jeg laver. Jamen der tænker jeg bare over for et kort herinde lidt random. Okay, jeg skulle lige tage. Så fik jeg også lige en lille start to ting her. For jeg er member herinde, og det snakker vi ikke om, hvorfor jeg er. Så er der også en masse mods på lige nu. Det hører til et modpack, som jeg har, sådan noget shaders modpacket, hvilket inkluderer armor ting dernede og damage indicator og I would take all the teas. Nej, det er mere nok, det er mere nok. Så er det der. Det er måske godt lidt nemmere. Jeg ved ikke, om jeg skal sige tak, eller hvad jeg skal. Det er de eneste ting, som jeg ikke har. Sådan der. Og som det sidste. Så laver vi et par bukser. Ikke fem stykker, men kun et par bukser. Og så tager vi det på. Nej, jeg skal ikke vise den ting på en diamond hoe. Jeg kan gøre wood på en skovl. Lad os se her. Vi starter med en økse, fordi det er lige irriterende. Og så sådan der, og så sådan der. Og sådan der. Så er vi klar. Der er intet at se om bag mig. Nej, nej. Nej, nej. Bortset fra, han er rimelig meget hurtigere end mig. Sådan der. Kan vi bare en hel del. Sådan der. Sådan bare.
her. Jeg kan se, at jeg er lidt. Nej, men okay. Find du snor, hvor jeg snart lukket ind. Og som I kan se lige nu, så er der kæmpe admin-krig. Det er en rimelig sjældenhed, men... ja, hvad kan jeg gøre? Og der oplevede sig lige det op. Det er meget, meget sjældent.